ikke noget for at vise os spurområder. Spurområder. Hvor vil den her? Vi skal turn right. I don't know. Vi skal ned. Stop her, og jeg skal... Men det er så let. Og stop. No. I'm so sorry, honey. Damn! Look at this fucking street. Oh, I'm scared. Der var film meget, meget, meget stille, men det er som om, at det hele tiden går sådan lidt. Hvorfor skulle vi herop? Ej, men helt ærligt. Sådan, og så er de der mærkelige dudes igen. Og hvor er det så, vi skal hen? Så skal vi den der vej. Så kan vi bare have os til at... Ja, vi skulle bare vende. Ej, okay, kunne den ikke bare have sagt, at vi skulle lave en uvending? Nej, nej, okay. Dude med cykel. Og så der, og så... Nej, ja, vi skal over helt vildt derind. Prøv lad, tag jer sammen. Det er lige fordi, det er trist, når vi ikke kører derind. Altså. Hvad laver din? Hvad laver din? Det er en fucking... Jeg prøver at koncentrere. Okay, så der skal vi ikke. Vi skal Det kan være, at der er et eller andet her, vi skal lægge mærke til.